der vil dengang fortælle om dollarkursen, som siden foråret 2015 har bevæget sig i sidelandsinterval, og dermed været ude i en reel trend. Det sidelandsinterval kan I se på den grønne rektangulære figur, og den har holdt markedet fanget i sidelandsinterval, som dog på det seneste har haft tendens til at blive indsnævret. Det vil sige, at vi faktisk jo nu har et meget smalt interval, som er defineret mellem de to røde stiplede linjer. Man vil også kunne se, at der er en tilbøjelighed til nu på det seneste at se et udbrud i opadgående retning. Det vil sige, at dollarkursen er altså begyndt måske at vise en ny trend. Og det er et interessant fænomen, som måske kan betyde, at vi er på vej ud af også det grønne sidelandsinterval. Lad os prøve at kigge på, hvad der kan være i gang. Det vi ser her, det er igen dollarkursen i et lidt større perspektiv. Det vil sige, her ser vi den tilbage til 2008 som den sorte kurve. Og over den, der er lagt en rød linje. Og den røde linje, det er faktisk renteforskellen mellem USA og Europa. Og som det også fremgår, så er der en meget nøje sammenhæng med det, der sker i renteforskellen og det, der sker i valutakursen. Det vil sige, at når renten bevæger sig i dollarens favør, det vil sige, at renten i USA bevæger sig opad i forhold til Europa, ja, så er der en tilbøjelighed til, at dollaren stiger. Det interessante er faktisk, at selvom vi har haft en periode med sidelæns bevægelse i dollarkursen, så er renteforskellen blevet ved med at bevæge sig opad i dollarens favør. Det vil sige, at der er altså en slags opsparet energi i indbygget i kursen, som kan blive sluppet løs, hvis markedet formår at bryde ud af det sidelandsinterval. Vi kan så ved hjælp af nogle forskellige studier give et mål for, hvor meget vi forventer, at dollaren vil stige, og under de givne forudsætninger, der kan dollaren altså bryde over den gamle top. Er der så potentiale til, at det kan ske? Ja, det kan vi prøve at vurdere på ved at kigge på, hvordan futuresmarkedet, hvilke positioner de har i dollaren. Og den her gang viser vi igen dollarkursen som den blå linje, men den her gang er der ikke tale om dollaren mod danske kroner, men derimod tale om dollarindekset. Det vil sige, at i stedet for mod en enkelt valuta, så er der tale om, at dollaren vurderes i forhold til en kurve af valutaer. Og når den grønne kurve, som vises i grafen, er høj, så vil sige, at der er en stor spekulation i futuresmarkedet for dollaren, altså med dollarkursen. Man har købt dollaren til spekulative henseende. Og når den kurve er nedad eller under 0, ja, så er der en mindre spekulation i for dollaren. Og det fremgår jo også af billedet, at når den kurve er i de lave niveauer, enten at der er flere, der har spekuleret imod dollaren end med dollaren, ja, det er der, vi typisk ser, at dollarkursen bunder ud. Det er altså der, den laveste niveau er. Det var så at sige med til at bremse dollarkursens stigning i foråret 2015. Der var simpelthen for mange, der allerede på det tidspunkt havde købt dollar. Det er ikke længere tilfældet. Altså, der er meget færre nu, der har købt dollarkursen i forventning om en dollarkursstigning. Og det er sådan set det rigtige niveau. Det er der, hvor at dollaren tidligere har vist evne til at kunne stige. Det er altså, når der ikke er så mange, der har købt. Det er også klart, at hvis der ikke er så mange, der har købt, så er der flere potentielle købere til at gå ind i markedet og dermed skubbe til den trend, som måtte komme i gang. Lad os prøve at kigge lidt på det potentiale, jeg snakkede om før. Hvis vi bruger de forskellige målemetoder, vi har i den tekniske analyse, ja, så giver det et estimat, der siger, at under de her forudsætninger, der kan dollarkursen nå op i et niveau mellem 7,35 og 7,40, før den topper ud, og bagefter igen falder tilbage til omkring det nuværende niveau, eller lidt lavere. Det vil altså sige, at hvis hvis renteudviklingen i dollarkursen bliver ved med at være positiv i dollarens favør, ja, så har vi en mulighed for, at dollaren kan nå helt op i 7,35-7,40, før den falder tilbage til omkring 6,50 kr. Vi har selvfølgelig flere metoder at måle bevægelserne ud på, og den anden metode, lidt mere overordnet, den viser det her store bundmønster, som er skabt i dollarkursen mellem 2004 og 2015, som vi har brugt ud af. Og hvis vi skal bruge den klassiske målmetode på det mønster, ja, så måler man simpelthen højden af mønstret og projicerer op fra udbrudspunktet, og det giver faktisk ikke bare 7,35 og 7,40, men under de rette omstændigheder helt op til 7,85 som et muligt mål for dollarkursen på længere sigt.